God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Tour de France etape 8. Er det simpelthen nu, og det skete desværre, at lyden fuckede op i sidste episode. Så jeg har kun lige lavet en lille hurtig lynhighlights af den, men det var fucking fedt, at Cancellara han vandt. Det var dog kun 4 sekunder. 4 sekunder. Der er stadig 4 sekunder ned til førertrøjen, som er Chavanel. Og jeg troede sgu, vi havde vundet den, fordi vi skrabte alligevel hul, men nej. Det er jo samlet tid, åbenbart. Men vi fik en etappesejr, som jeg kan... Så nederen, da jeg ikke fik noget kommentar over det, det er sgu da... Nederen det der. For helvede, mand. Det er så surt. Men sådan er det. Det her, det er altså en rigtig stor en, og jeg tror, vi tager Frank Schleck i den her. For der kan ske nogle... Der kan ske nogle... Lave nogle huls her, fordi det slutter op af og sådan noget, så vi bliver nødt til at tage Frank Schleck. Og vi tager noget... jeg tror ikke, jeg vil gå efter, at vi tager besejren. Måske vil jeg gøre det, men... jeg tror, vi tager den der. Og... Titans... tager måske... Ja, og den der også. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at gå efter en etappesejr. Vi prøver at bruge så lidt kræfter som overhovedet muligt med Frank Schleck indtil de sidste... Ja, 5 etaper eller sådan noget, hvor der kommer de rigtig hårde bjerge. Men der er også lidt bakkebjerge her. Det er en kategori 2-stigning. Så der får man lidt point der, men egentlig han virker ikke så stærk, så jeg ved ikke, om jeg prøver at gøre noget med ham. Det kan jeg jo så ikke nu, når jeg ikke har valgt ham. Men jeg tør ikke at satse for meget, hvis nu Frank Schleck han ruer tilbage eller noget. Jeg bliver nødt til at holde øje med ham. Fordi at, det ser ud som om, vi åbenbart er 5, 6, 8, 7, 8 minutter efter førertrøjen, men jeg ved ikke, altså det er lidt svært at sige, fordi et par, jeg tror 3-4 etaper før, det har jeg sagt nogle par gange, det er at hvad fanden var det? Nå ja, det var at der kom åbenbart et kæmpe stort hul, fordi vi var på brosten og sådan noget, så der kom et kæmpe stort hul. Today the stage is set for the first showdown between the tour heavyweights. The crowd in one and Gros Pierre passes would already altså, tour heavyweights, det er altså favoritterne, altså Frank og Andy og Contador og Froome og alle dem der. Så det bliver spændende at se, hvad det vil byde på, så jeg tror, at vi starter med at simulere lidt her. Men jeg er så fucking skuffet over, at jeg ikke kunne få filmet det ordentligt sidste etape. Det var så, altså, jeg så det, jeg var så glad, og så lige så snart jeg gik igen på min optag, så kunne jeg bare se, at den havde ikke optaget det. Og så bare, nej mand, lige præcis den episode, hvor jeg endelig fucking vandt min første etapesejr. Og jeg smadrede dem alle sammen, mand. Det var fantastisk at se på. Det var dejligt. Men sådan er det jo. Man kan ikke vinde hver gang. Eller det kan man jo. Jeg vandt jo så, men... Det der. Og jeg har fucking ikke en skid cola. Eller Pepsi Max. Er det jo så, jeg drukket. Det var den sidste, jeg havde. Den sidste tår der. Men den smagte dejligt. Jeg tænker, vi skal køre lidt her. Får vi ikke lov til sådan der. Tak. Og det ser sådan ud, som om der er kommet et udbrud afsted. De bliver nok hentet nok ved... Måske ved bakkerne eller bjerge. Jeg ved ikke, hvad fanden det er det der. Og det ser ud, som om at den slutter op af... Og det er jo kun en fordel for os. Jeg gider ikke at ligge så langt fremme. Det behøver jeg ikke, man. Lad os lige se her. Det er 4 rutter, der er afsted. Så du kan se, der er 6 minutter af efter. Og Contador, dem der, de er 5 eller andet efter. Så jeg ved ikke, altså jeg ved ikke, hvor god Chavanel han er i bjergene. Men det må jeg eventuelt gerne skrive, hvis I ved det. Hvor god er han i bjergene? Jeg mener ikke, han er sådan... farlig-agtig. Så jeg tror godt, han bliver rører måske af. Men vi er kun 4 med Cancellara, vi er kun 4 sekunder efter, men han kan ikke køre bjerge. Eller det kan han godt, men slet ikke på samme niveau som de andre der. Jeg skal lade være med at køre så hurtigt, mand. Så lægger jeg os lidt herned i bagdelen, så vi får så meget vind som overhovedet muligt, så vi skal bruge så mange kræfter. Men det var så fedt, at jeg vandt den der etape der. Men ej, hvor er det surt. Altså, det er virkelig surt, at jeg ikke fik filmet det ordentligt, eller fik filmet det, men ikke fik optaget lyden. Det er så surt. He's a pure climber, able to follow the very best when he's in shape. Det er så bare røvsurt der. Men ja, jeg tænker, at vi skal simulere lidt mere her, fordi at jeg tænker, at vi kører ja, fra der, hvor
bjergene de begynder at starte, eller bakkerne, der til sidst. Der tror jeg, vi kører fra. Det kommer bare an på, hvor langt der er. Der er 116 km tilbage, og 50 km til sprinten, eller der er 47 nu. Så ja, det kunne være fedt, og det måske kunne få en etappesejr til. Jeg ved ikke, om jeg prøver at gå efter den. Det kommer an på, hvor mange kræfter han har. Jeg gider nemlig ikke at bruge for mange kræfter med Frank, fordi det kan mærkes senere i løbet, så gider jeg ikke. Det var det, der skete sidste år for mig, hvor jeg kørte med Andy. Han var helt smadret de sidste to etaper, men dog så vandt jeg. Jeg vandt hvad fanden, den prikket, den vandt jeg sidste år med Andy. Altså helt til Paris, der fik jeg den helt til Paris, og vandt den. Pisse fedt. Jeg tænker, at vi lige tager måske de sidste 5 km den der sprint der, bare for at se det. Ej, den er helt op på 7 minutter nu. Hold da op, de har lavet et stort hul, mand. Det bliver nok hentet. Det tror jeg sgu. Ellers så bliver det nok hentet op ad bakkerne. Eller bjergene, jeg ved ikke, hvad det er. Og sidste 4 km sejr. Den er allerede blevet hentet lidt af... det er nok, fordi de begynder at køre stærkt op til sprinterpointene. Det gør de altid. Sådan er det bare. Åh, mit øje, mand, det fucker helt. His pace is not really an asset. 2 km til sprinten. Ej, jeg er så skuffet over, jeg ikke fik det der ordentligt. Jeg fik ordentligt, så jeg må bare lave noget highlights eller andet. Ja, det er lige før, jeg har lige næsten lige optaget det. Det er ikke andet end, ja, 10 minutter siden eller sådan noget. Det er nederen. Det er rigtig nederen. Boom! Kan vi bare slappe af nu. Så lad os simulate a little bit more. Der er lige præcis 60 km. Jeg synes, som om udbruddet stiger og stiger minutterne, eller sekunderne stiger. Ikke minutterne. Ah, går den ned nu? Ah, den kører sådan på 3-4. Ah, nu går den opad. Det synes, som om den går opad nu. De går amok nu. Og det mener, det var 4. Var det ikke 4, der var afsted? Det ser sådan ud. Men den holder sig sådan på 4 minutter og 40 sekunder. 39. Og nu går den opad. Nu går den rigtig opad. Nu tror jeg, vi tager det stille og roligt eller sådan noget. Men jeg tænker, at vi tager de sidste 35 km nu. Der er 5... Åh, for satan. Sådan der. Der er 14 km til næste... til næste bakkefuck. Og de 6 km efter, det er jo sygt. The gap is growing. Don't worry. They're not well placed in the overall standings. Så det er nok derfor, de ikke kører det, fordi at de ikke kan påvirke nogen i den samlede. Det er samlet. Klasse mange. The end of the stage is not far off. Stay awake. It will soon start to move in the peloton. Hvorfor skal de ligge sådan der, mand? Jeg må lige ind og få noget luft eller noget læ. Sørg bare at holde mig sådan pænt meget i front her. km til bjergpointene. Jeg ved bare ikke, om der er nogen til os. Til os her i feltet. Fordi at, jeg ved ikke, hvor mange der er give af. Men der er bare, ja, det er 4, der var udbrudt. Så jeg tror ikke, der er så mange til os. Og måske 1 point eller sådan noget. Det er lidt lige meget. Jeg har slet ikke nogen. Men nogen af mine hold. Men jeg skulle prøve med Andy. Men han er slet ikke virkelig stærk. Han har fået fucking hurtigt blackout. Som jeg kalder det. Det der med, når han slet ikke kan køre. Han kan ikke engang sprinte. Han kan ikke angribe. Eller en skid, mand. Det er sort når helt.
Men jeg håber sgu, I nyder det her afsnit her, og ser om måske vi kan få en sejr. Jeg ved, jeg vil tør ikke at love det, jeg tror heller ikke, jeg prøver at gå efter det. Det kommer an på, hvordan det ser ud, altså. Hvordan det hele ser ud, jeg tror, ved ikke om, jeg tror udbruddet det går hjem, faktisk. Fordi det er 7 minutter. Det er 7 minutter. Og det er 25 km lige om lidt. Så det tvivler jeg på. Men det kan måske være, at vi kan køre væk fra nogle af dem. Og prøve at se, om vi kan det, for at tage noget af den tid der. Lad os se, hvordan det er. Det kan også være nogle af de favoritterne til at vinde turen af angriber. Så derfor, vi skal ligesom være på vaks. Se, nu begynder det at gå rigtig opad. Så det her, det er noget, vi kan lide. Ej. Rodriguez. Ej, der må vi altså med her. Ej, nu. Fuck. Nu skal vi passe på her. Det ser ikke ud som om han kører sådan noget. Det kan være han går efter bjergpoengene. Jeg tror vi bare slapper af. Han skal ikke bruge for mange point her med Frank der. Ja, ja, slap nu af, mand. Nu bare jeg så kører stærkt nu. Jeg tror bare vi holder den sådan lige her. Fordi han bliver hentet ham der, det tror jeg sgu. Det ser sådan ud. Eller hvad? Simpelthen Rodriguez, det var ham, han var lige ved at hente os i sidste episode. Sidste etape hedder det. Men han gjorde det sgu ikke. Jeg tror, jeg kører frem, når vi kører nedad. Mountain 3 km, don't forget to save your game. Oh, no kæft, man. It will also prevent them from fully recovering before they hit the next pass. A teammate has just been dropped. Det var sgu ikke så godt. Count on him any longer. Here's the positions over the last climb. Puh, det ser sgu hårdt ud, det her. Han har brugt mange kræfter, Frank, han har. Så jeg tænker ikke, hvordan fanden, når vi kommer op i de rigtige bjerge, hvordan han kommer til at takle det. Jeg tror, vi prøver at slappe lidt af nu. The front runners will soon begin the gross Pierre climb. Og nu går det stærkt. Ej, vi skal op i den høje klinge nu. Nu går de amok. Pierre Roland, det er sgu godt der. Han er farlig, han er. Det er sgu lækkert, du. Så, nu kan vi få lov til at slappe lidt af. Nu skal vi altså lidt fremad. Der ser ud som om, der er blevet lavet et hul. Det er måske godt. Nej. Der er lavet et hul for mig, men det er ikke godt der. Så må jeg jo bare køre godt nedad. Det er altså ikke godt der, ikke? Skal vi fandme passe på her? Jeg kan heller ikke fuld speed. Det bliver, tror jeg, bliver nødt til. Ej, mand. Skal jeg fandme passe på, skal jeg? Ej, vi kommer op til dem nu. Det kunne have gået galt, det kunne det sgu. Contador kører nu. Nu skal vi lige holde øje her. Vi bliver nødt til at køre med, mand. Alberto Contador kører, mand. Og det ser ud som om min
Min rytter, han har det ikke så godt. Han er ved at få blackout. You'll have to stay focused on the final descent. Even if it isn't dangerous, the slightest mistake. Men vi skal bare passe på Contador. Jeg ved bare ikke, hvor han er henne nu. Er han kørt væk nu? Han ligger derop. De kører så stærkt, de gør. Jeg skal bare holde øje her. Jeg skal bare se, om jeg kan sidde med her. Men jeg tror, jeg desværre går i blackout. Det er ikke så godt. Der var en, der røg det også. Blackout. Vi bliver nødt til at køre med førertrøjen. Lad os se, om vi kan det. Ej, han ryger også nu. Han har det heller ikke godt. Det er kun godt for os. Nu går det nedad nu. Skal vi bare ikke gå i blackout? The finish will be judged at the top of the Moser Lane, just about 2 kilometers, but at an average of. Ej, det er sådan noget lort, at vi ikke kan mere end det her, mand. 13% a few meters from the line. A real strongman's finish. Det er sådan noget lort der. Vi er så tæt på at få blackout. Det er en skarp en det her. Wow, wow. Jeg tror bare, at vi kører de sidste 5 km stille over det. Ej, der fik jeg blackout. Så er der blackout nu. 1 km. You'll have to be on your guard to avoid blowing up. It can prove costly on such percentages. He's moving on to the attack. Hvem er fanden er han? Wow. Det var ved at gå galt der. Ej, han er altså med før, tror han. Det er altså ikke godt der, ikke? Jeg tror, prøv at køre med. Vi slapper lidt af nu. Ej, der kom det. Ej, han har det heller ikke godt dernede. Ej, de går så også op endnu. Han har det sgu ikke godt, han har ikke. Ej, hvor er det ringe, at Frank Slæk, han ikke kan mere end det her, mand. Det bliver sgu svært at være i turen, hvis det sker sådan her. Det er sgu ikke så godt. Der er også mange, der går ned der. Det er sgu ikke godt, du, det er det, ikke? Der kom vi ind. Bum. Sådan der. Nå, lad os se, hvor meget der så er blevet tabt. Skal lige hurtigt hov. Simulere, fordi der er pænt mange, der råd af, så nu skal vi lige vente på. Hvad med Angelslag? Lad os se, hvor langt han er tilbage. Det kan jeg ikke vide nu. Lad os se her. Ja, vi vil gerne lige hurtigt save her. Lad os se her. Bum. Hvad? Relevant. Okay, Chavanel. Cancellara har simpelthen mistet noget. Et minut. Hvor? 5 minutter der. Hvor meget har vi? Vi er 6 minutter og 17 sekunder efter. Og hvor meget er Contador? Hvor ligger han henne? Han ligger længere tilbage. Når han ligger der. 3 minutter der, så ja. Han ser stærk ud, Contador. Hvad med Angelslag? Angelslag.
Puh, han ligger langt nede. Han ligger der 11 minutter. Okay, det kan lige så godt drop. Der kan måske være, vi skal prøve at se, om vi kan få bjergetrøjen med ham. Der er mange point her. Det kan måske være, at vi skal... jeg ved ikke, om jeg tør at tage med Andy. Men jeg vil bare gerne sige tusind tak for så meget, og ja, I må have det godt, og indtil næste gang, hej hej.